En manøvre, hvor to fartøjer i høj hastighed bringes sammen i et kredsløb omkring Jorden. Det sker som led i forberedelser til opsendelsen af en rumstation i 2020. Det er Kinas 4. bemandede rumfart. Og vi bliver ved rumdrømme. De sidste 4 år har en gruppe danskere haft en stålsat mission. Danmark skal have en mand i rummet. Sådan en tur kræver selvsagt en rumraket, så det er de i fuld gang med at bygge. I dag var det tid til at teste rumkapslen, der hvor astronauten skal sidde. Skulle nogen være i tvivl, så er det sådan her spidsen af en drøm ser ud. 450 kilo, 2 meter i diameter. Den slags drøm, der sender folk i rummet. Hvor den smuk. Og sætter Danmark på verdenskortet. Tjek den lige, drenge. Rumkapslens konstruktion skal blandt andet sikre, at astronauten kommer sikkert tilbage på land. Nu kan vi se, hvor langt vi kommer. Dette er en model, men når drøm bliver til virkelighed, skal rumkapslen med astronaut lande med faldskærm. Det svarer til et frit fald på 7 meter. Jeg håber, det er vandet, der får tæsk og ikke omvendt. Og det er det, der bliver testet her på Lindøværftet. Vi tager det helt stille og roligt. Jeg laver bare lige, vi tjekker lige alle nu, så vi er sikre på, at folk er på plads. Før dette er raketmotorer og modelraketter blevet afprøvet. Samtidig er den danske og internationale interesse for projektet steget markant. Jeg synes, det er stort, at det kan laves i Danmark. Altså, man grinte måske nok lidt af det, da de startede det og omtalte projektet, men de kan altså noget, de gutter her. De er meget seriøse. Undervejs har ca. 60 firmaer budt ind med assistance til projektet. Jamen, det er jo alle sammen nogen, som donerer til projektet, kan man sige, med deres udstyr. Noget, som giver mening for os, og som så giver mening for dem at teste. Så det kan være marineradioer, det kan være flydende ilt, det kan være jern, det kan være svejsemaskiner. Og i dag står hele projektet i mellem 5 og 6 millioner kroner. Alene modellen af rumkapslen har taget 10 måneder at bygge. Det er jo fedt. Det er jo ligesom frugten af alt det arbejde, vi har gået og lavet, så endelig kommer til at se de her testede ting og se, hvordan det virker. 2, 1, nu! Nogle få meter fra en rumkapsel. Den klarede det meget godt. Dejligt smæk. Nu skal vi da lige se, hvad der er sket. Og selvom kapslen får masser af knups. Det kunne godt se ud som om, at bunden har fået en ordentlig tryk 16 der. Hold da kæft, en bule. Har du set bulen har fået i bunden? Ja. Ja, så mener folkene bag stadig, at det er et stort skridt mod Danmarks chancer for en dag at kunne sende en mand i rummet. Vi kan måske snart nærme os halvdelen af rejsen, så vi har været i gang i 4 år, så måske vi har 5 år igen. Men det kan også være, at jeg siger det samme til næste år. Om lidt klokken 20, så skal det blandt andet